Danablu, Danbo, Elbo, Tymbo, Fynbo, Maribo, Vardanbo, Havarti, Samsø, Esrum, Vesterås, Gammelknas, Brie. Der findes tusindvis af oste, og på forskningshistorien vil jeg meget gerne fortælle jer en masse om oste, om ostenavne og hvordan disse navne knytter sig til geografiske steder, og hvilke strategier man har for navngivning af fødevarer i forskellige steder i verden. I min forskning har jeg blandt andet kigget på, hvordan oste har fået deres navne. Vi har givet ostene navne for at kunne kende forskel på min ost og din ost, og de er opkaldt efter alle mulige ting. Det kan være ingredienser, det kan være typen på mælk, det kan være formen på osten, det kan være familiemedlemmer, opfinderen eller lyden af den højeste ged. Jeg håber, I har lyst til at kigge forbi og høre meget mere om ost, eller høre et af de mange andre spændende foredrag, der foregår på forskningens døgn den 24. april. Det foregår lige herinde på Slagtladen på Aarhus Universitet.